Lars, vi har en udekamp mod Grækenland 2 uger efter, at den færøske turnering slutter. Hvordan forbereder man sig til sådan en kamp? Jamen det er jo det, vi er i gang med nu, kan man sige. Altså det er jo lidt uheldigt, og selvfølgelig en svær disciplin, fordi turneringen heroppe på Færøerne er stoppet faktisk 3 uger før kampen skal spilles. Men vi har så valgt at indkalde de spillere, som vi finder er i nærheden af at skulle med til Grækenland for at holde dem i gang. Så vi er i gang i denne her uge og i gang igen i næste uge. Og så begynder vi at nærme os Grækenlandskampen, hvor vi så tager selvfølgelig afsted. Du har 20 spillere til træning her, og det er selvfølgelig ikke plads til alle. Men hvordan er deres motivation nu her, hvor turneringen er slut, og de ved, at det måske er på yderste mandat, de skal med? Jamen, jeg synes, den er fin, men altså, jeg har selvfølgelig også talt med spillerne om, at det er klart, at jeg kommer til at skuffe nogle af dem, der render og træner her. Sådan vil det altid være. Men de skal også se det positivt, at de er i nærheden, altså i det, jeg vil kalde brutotruppen, til de kommende landskampe, der kommer efter nytår. Så jeg synes, motivationen er fint, og der bliver virkelig gået til stålet, så det kan jeg ikke være utilfreds over. Og spillerne, virker de trætte efter en lang sæson? Det synes jeg faktisk ikke. Ikke som man ser det her, når de træner. Men det er lidt nemmere at svare på, når vi ser, hvordan der vil kampen i Grækenland den forløber. Hvor mange af dem, der er med i truppen som træner her, tror du tager med til Grækenland? Jamen, der bliver 10-12 stykker. Altså, vi har jo også nogen, der spiller uden for Færøerne, og der er selvfølgelig også nogle af dem, der skal med. Men jeg vil skyde på en 10-12 stykker. Tror du, det vil have stor effekt på kamptræningen, at de ikke har spillet en ordentlig kamp i 3 uger? Altså, det kan man kun gætte om. Umiddelbart vil jeg sige nej. Altså, det er kun 3 uger, og de render og træner, holder sig ved lige. Altså, det er jo ikke noget hårdt belastende, altså, men de får pulsen op, som de skal have. Og når vi så nærmer os Grækenlandskampen, jamen, så kommer vi lidt mere ind på det taktiske træning, som ligger forud for kampen nede i Grækenland. Så nej, jeg vil ikke sige det, men det havde selvfølgelig været mere optimalt, hvis de havde spillet turneringskamp endnu. Hvordan ser du selv kampen nede i Athen? Hvad ved du om Grækenland? Jamen, jeg ved jo, at de har tabt de 2 hjemmekampe, de har haft. Desværre, vil jeg sige, fordi de er højst sandsynligt sultne, når de skal spille mod os. Og så har jeg faktisk lige siddet og forberedt mig ved at gennemse deres nederlag mod Nordirland med 2-0. Og jeg må indrømme, jeg synes jo, Nordirland var gode den første halve time, da vi var i Belfast og spille mod dem. Men her, altså selvom Grækenland tager 2-0, så havde de en boldbesiddelse på 70-30. Det vil sige, at vi møder altså nogle spillere, som er virkelig dygtige til at køre bolden rundt, altså det vi kalder possession.